Nej. Jamen, det kan vi ikke sige. Nej, nej, det gider ikke. Mm. Jamen, jeg har besøg af min lille søster Anna i dag. Hun assisterer mig lidt, kan man godt sige. Hun er tit med, fordi hun synes, det er lidt spændende, det jeg laver. Så jeg tager jo ligesom daten, og vi ser en rundt. Og i dag skal vi prøve noget X-Factor-tøj og hygge os, tror jeg. Altså, det bliver en rigtig god dag. Hallo? Må jeg få lidt service, eller hvad? Sofie Linde er her. Hej. Min søster er jo egentlig med for hyggens skyld. Det er jo ikke sådan, at hun bestemmer. Fire af dem der. Tre af de der. To af dem der. Sådan en der kjole der. Ah, det går langsomt. Sådan en der kjole der, siger jeg. Altså, tror du ikke, vi har kjoler nok? Mig, der er boss. Sådan rigtigt. Det her tøj, det er lige mig. Altså, det er perfekt til X-Factor. Laver du grin med mig? Nej, altså jeg synes, det her er pænt. Du ved godt, sex sælger. Nej. Hov, øjeblik. Jeg siger, der er noget hud. Ja, måske lige. Der er hud, men du er alt for tyk. Hun er hård, men hun er også fair. Det er bare sådan, vi søstre, vi snakker sammen. Alt for tyk. Det skal vi gøre noget ved nu. Jeg er boss. Jeg bestemmer. Lad være med at kigge på mig. Det er rigtig fedt at have min søster med, når vi træner, fordi hun er sygt motiverende. Hvad laver du? Hvorfor stopper du? Jeg holder lige pause. Vil du ikke gerne lide de andre X-Factor værter? Jo. Så kom i gang da. Ja. Hov, nu ringer. To sekunder. Hallo, det er Sofie Lindes manager, Anna Linde. Nej. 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 Læg den. Videre. Altså, hun er hård, men fair. Det er bare søsende kærlighed. Sofie skal ikke være med i Vild Med Dans. Og få mig af. Du får ikke et ja. Nej. Det er bare. Du skal ikke med i Vild Med Dans. Jo, jeg vil gerne være med i Vild Med Dans. Hun skal ikke med i Vild Med Dans. Nu synes jeg, hun går over stregen. Jeg vil være med i Vild Med Dans. Jeg er skidegod til at danse. Det var min zumba. Prøv lige stop. Jeg vil faktisk gerne være med i Vild Med Dans. Altså, jeg vil være med i Vild Med Dans, ellers så... Så hvad? Så er du ikke min manager mere. Fint. Så klarer du alt projektet. Værsgo. Det klarer du bare. Ja. Okay. Altså, går den... Hallo? Ja, det er Sofie Linde. Hej. Jeg kan altså sagtens styre mit arbejde og mit liv. Hvad får man for at være med i sådan noget? Nemt. Nå, man skal betale for det. Det har jeg bare styr på. Hvor meget? 50.000. Ved du hvad? Skriv du mig op. Hej. 50.000. Det er da god deal. Altså, så kan hun lære det. Altså, så kommer jeg med i Vild Med Dans, og hun står uden job. Hvem vinder nu? Anna? Ja, hej. Hello. Det er bare, det er fordi, jeg tænkte på, kunne du ikke, vil du nok please være min manager? Det bliver rigtig dyrt. Ja. Rigtig dyrt. Yes. Rigtig dyrt. Ja, det er fint. Vil du ikke please det? Men jeg kan godt være din manager. Vil du det? Fedt, mand. Kan vi så lige snakke om noget på... Nej. Godt. Vi tager den anden dag, så. Yes. Yes! Boom. Gør det.